Velkommen til Udon Tarni her den 15. august 2018. Det er min kammerat Montanas fødselsdag, og det er rigtig godt vejr. Jeg er kommet hen til hotellet Ruisuk for lige at få en lille kop kaffe. Så tænkte jeg, vi er jo i Thailand, og det er jo et land, som mange danskere de bruger til at rejse rundt i. Og det har jeg jo også selv benyttet mig rigtig, rigtig meget af. I starten, da jeg kom i Thailand, der var det jo meget Bangkok, og det var meget omkring Bangkok, og så var det til Phuket, så var det rundt omkring. Så kom jeg til at tænke på et tidspunkt, der rejser jeg rundt i Thailand. Her er vi cirka i 96, jeg tror rent faktisk, det var i 96. Jeg kommer til Bangkok sammen med nogle venner. De lejer, der har lejet ind hjemme ved mig. De inviterer mig med hjem til deres familie i Bangkok, og vi er der nogle dage. Jeg synes, at det bliver sådan lidt trist at være i sådan en familie lukket ind i et hus. Sådan. De skulle hjem, og de skulle hygge sig, og det synes jeg var fint. Så jeg tog en tur til Pattaya. Samtidig med også nogle andre venner, nogle danskere, jeg arbejdede sammen med. De var også taget på ferie i Thailand. Og de var også interesseret i at komme en tur til Pattaya. Så vi tog en tur til Pattaya. Jeg kan godt lide Pattaya faktisk. Jeg kan godt lide det der med Pattaya, man tager til Pattaya. Altså nu taler jeg dengang, jeg ved ikke lige hvordan det er i dag, jeg tror det er lidt det samme. Men dengang der kunne jeg godt tænke mig lige at tage til Pattaya. Gå rundt nede på Walking Street eller nede på gaden nede ved stranden. Og man havde marinebar, man havde de der damebar. Det var sådan en stemning af lækker ferie, synes jeg. Og så kan jeg huske, da jeg var i Pattaya, jeg var der nogle gange faktisk, og hver gang jeg kom der, så lejede jeg en motorcykel. Og så kørte jeg rundt på den her motorcykel, det er skide lækkert. Jeg kunne faktisk godt lide den gang, kan jeg huske, at lege en motorcykel, så køre over til Junction Beach. Altså simpelthen tage hele vejen hen langs Pattaya, helt hen fra starten af Beach Road dernede, helt hen til Walking Street, og så over på den anden side, op ad bjerget, og så over til Junction. Og så fandt jeg ud af, at Satahip, det ligger jo så lige bag ved Junction, og Satahip, det er jo der, hvor den thailandske marine, de har til med deres båd. Det er jo rigtig rent og rigtig fint og rigtig pænt, og det var sådan en rigtig lækker køretur på en kværn, når man bare skulle have tid til at gå på ferie dengang. Der var det jo meget ferie at komme herud for at holde. Og det i 96, der var det på samme måde, jeg kommer til Thailand i Bangkok og fandt ud af, at jeg havde en tur til Pattaya. Tager ud, så leger jeg en motorcykel, jeg kommer hen til ham udlejeren, så har han kun sådan en kæmpe Suzuki 1100. Ej, jeg synes det godt nok, det var rimelig stor, men han havde jo ikke andet, og jeg kunne lege den billig, fordi hele pisset, det var leget ud, så han sagde, du kan bare tage den til en eller anden rimelig billig pris, så den tog jeg. Jeg fyrer rundt på den her, den er godt nok stærk, og i Thailand er det jo ikke nødvendigt at have en stor kværn, kan man sige. Der skal du bare rundt på en scooter faktisk, så er det jo fint, men jeg legede den her, og så på et tidspunkt, så jeg tror det var 3 dage, jeg havde lejet den. Så kom jeg kørende om fra det der hed Junction Beach, og så om på Second Road, nede i Pattaya. Og begge spor, hvor jeg kommer ind imod Pattaya, der er kø, så det er fyldt med biler. Så jeg ligger mig ude på sporet, lige der hvor midterstriven, de to dobbelt stippede linjer de er. Der kører jeg lige på den side over mod mig. I den modsatte side kan jeg se, der er ikke nogen biler. Så jeg kører stille og roligt 20-30 km i timen. Alle bilerne i min side står stille. Det er bare kø. Så kan jeg se, henne der er et lyskryds hen foran mig, der kan jeg se, der holder en masse motorcykler. Der skal hen af mod mig. Det er jo meget normalt. Så jeg kører stille og roligt henad, så ser jeg, at de fyrer de her motorcykler fuldstændig af. Alle dem, der holder. Der holder måske en 20-30 motorcykler, der kommer hen af mod mig op på Second Road. Så kan jeg se en af de motorcykler, der ligger tæt på midten, hvor jeg også kommer. Der sidder ham, der sidder og kører. Han sidder og vender sig om sådan. Og så trækker han over af. Samtidig med hans hurtige drejer, der trækker han over af. Han sidder og snakker med ham bagpå. Så rammer han mig på fuld skrald lige ind på min hånd her. Prøv at se, den er jo helt mis også i dag. Den er slet ikke i orden mere. Jeg fik smadret hele min hånd. Han rammer mig ind på gashåndtaget. Jeg sidder med min hånd på gashåndtaget. Bremsegrebet kommer ind og smadrer min hånd. Alle. Der ligger nogle knogler herinde, de bliver bare smadret, så de ikke fylder mere end det halve. Mit ben og hele min krop bliver smidt op på motorcykel. Jeg ligger op på motorcykel, jeg vælger ikke, men jeg ligger helt op på motorcykel. Og så min motorcykel den triller over til kantstenen. Og der vælger min motorcykel, for mit ben det er jo også smadret.
og blodet det står ved med en hånd, kan jeg huske, så kommer der en mand ind fra en butik og siger, hey, hvad der det er jo helt vildt, jeg ryger i en ambulance op på hospitalet. Jeg har jo ikke enten mine feriepenge. Og det, jeg møder, det er, at jamen, jeg kommer på en borger, jeg får en indsprøjtning, og jeg når slet ikke rigtigt at snakke med nogen. De har jo fået vim, han har været ude for et uheld eller det ene eller andet. Jamen, de vil se nogle penge. De vil ikke operere mig, og de siger, jamen, du skal opereres, din hånd er jo smadret, og du skal lappes. Men vi skal bruge 60.000 watt, tror jeg det var. Jamen, nej, jeg skulle ikke, men jeg har en halskæde. Jeg har en guldhalskæde, sådan 10 watt. 160 grams halskæde, den har jeg haft i nogle år, den har jeg købt hjemme i Danmark. En af mine kammerater, der er med i Thailand, han får den opgave. Køber selv den her halskæde. Det gør han. Han er nu i en guldbutik, kommer tilbage med en pose penge. Så får jeg givet den her lady her penge, kommer op på en stue, får noget drops og noget sær i mine arme, og jeg kan godt mærke, at jeg bliver sløv. Jeg bliver så kørt ned under hospitalet, der er operationsbordet. Der vågner jeg lige op ned i dag. Der fik jeg bare følelsen af klaustrofobi, så det tror så det er helt vildt. Jeg ligger på en briks, så fra mig og så op til loftet. Jeg tror ikke, der var mere end en meter. Det var ligesom om, når man blev skubbet ind i sådan en hule. Jeg fik bare et chok, mand. Og heldigvis så kommer der en læge med det samme og siger, nå, men vi skal lige snakke med dig, fordi vi skal lige være sikre på, hvad vi gør her. Og jeg fik så ved min hånd over smager, der skulle jern ind i knoglerne for at holde det sammen. To af fingrene, og her i siden, jeg husker, jeg har et langt ar her endnu, faktisk. Jamen det må I jo bare gøre. Jeg stolede jo selvfølgelig på, hvad de sagde. Og jeg kunne godt mærke, at jeg havde ingen følelse af min hånd overhovedet. Den var helt fuldstændig lam. Okay, jeg kommer igennem den her operation. Kommer op på stuen og ligger. Dagen efter, der bliver jeg så udskrevet, for det er jo egentlig kun det her, der var galt med. Jeg får gips på hele molevitten her. Det bliver bare pakket ind, så jeg går bare rundt med sådan en stiv højre side. Kommer hjem på hotellet igen, og så jeg får at vide, at jeg skulle komme på klinik. Rensningsklinik og få det renset hver dag. På det tidspunkt der boede jeg, der flyttede jeg ud til Chomsen ude på noget her Opal House. Det var altid et hus, et sted vi brugte senere hen. Der blev vi faktisk gode venner med. Jeg boede ude på Opal House ude på Chomsen. Lå ude på stranden med min arm i gips. Det har jeg gjort i 3-4 dage. Så det blev jeg sådan lidt træt af, fordi alle mine venner og dem der, de var jo ude på ture, og de var jo rundt omkring. Jamen, så ville jeg sgu også lidt mere på tur. Så lejede vi en båd, en speedbåd, hvor der var været 6 mennesker i. Og så skulle vi jo bare ud af på en af de øer. Vi skulle bare ud og have noget sjov. Jeg hoppede op i den her båd. Så begyndte den jo at grunge i bølgerne. Det hamrede bare sådan på mig, men jeg var nødt til at sige, stop det hele sjov. Stop. Ind med mig. Jeg var bare nødt til at holde mig helt i ro. Det gik bare slet ikke, at der kom i bevægelse i den arm her. Jeg var stadig følelsesløs i min hånd. Jeg kunne slet ikke bevæge min hånd eller mine fingre eller noget som helst. Kommer ind på stranden igen, så ligger jeg 3 dage og bare ser, at folk de hygger sig, de er ferie, der ligger en masse lidt ældre mennesker ved siden af mig. Vi ligger og snakker sammen, der er nordmænd og svensker og tysker og alle mulige. Alle sammen har jo en thai-dame, og de hygger sig. Så kommer jeg til at se ude i vandet, der ligger der 3 både. Den ene af de 3 både, det er sådan nærmest en fiskekutter, hvor de har lavet bænke ovenpå. Og så er der bygget en etage ovenpå igen, hvor der også er bænke. Og så er det tag. Men den er ikke aktiv. Den ligger bare ude i vandet. Så kommer der en mand forbi med sandwich og cola og alt det der, som de plejer. Siger til ham, ved du, hvem der ejer den båd derude? Ja, det er ham, der sidder derhenne. Så sad der en 3-4 gutter, de sad bare og holdt øje med de ting, de havde nede ved stranden. Så tænkte jeg, er nødt til at gøre et eller andet. Jeg laver et eller andet med den båd. Jeg kan ikke bare ligge her på stranden. Jeg skal være her i 5 uger, jeg havde besluttet mig for. Og blive i Thailand, indtil jeg fik mit gips af. Jeg skulle ikke ud og flyve med det her, det ville jeg sgu ikke. Så jeg besluttede mig for at blive ude i Chomsen de 5 uger. Og nu er der så gået en lille uge, hvor jeg har været i gips, og så er der 4 uger tilbage. Så tænkte jeg, hvad kan vi bruge den der båd til? Det er jo en stor båd, den gynger ikke sådan, der er ikke nogen slag sådan, så det ville være lækkert at bare komme ud og sejle lidt med den. Så jeg spørger, hvad koster det at leje den båd? Hele den fiskekutter, hvad koster det at leje den om dagen? Han ville have 3500 baht. Så ville det være sådan, at han ville skaffe en øl eller en sodavand og en sandwich til alle dem, jeg kunne skaffe af kunder, der skulle med ud i sejle. Men 3500 baht, og så kunne jeg selv arrangere, hvordan jeg ville læse, hvor vi skulle handle det der. Så tænkte jeg, nå, men det må jeg lige kigge på. Så tænkte jeg, at vi skal ud og fiske. Vi skal sætte ud og fisk, så jeg gik på bar, hvor alle de her svenske, jeg spurgte, hvor ser I hen om aftenen? Hvad laver I om aftenen?
Jeg fik så fundet ud af, at de sidder i et område op i nogle søje. Så gik jeg op i de her søje med min gipsarm, så siger, hvad er I med på at komme på fisketur i morgen kl. 9? 400 baht for en billet. 400 baht per person. Så kan I tage jeres dame med, så kan I fisk. Og så kan I tage fisk med hjem, eller vi kan sejle ud på en af de øer, Rødballøen eller Samet eller dem, der ligger ude på Teja. Det ville de godt. Så jeg fik skaffet 10 personer, det var så 4.000 baht, 400 baht per stykke. Og så gav jeg ham de 3.500, så var der stadigvæk 500 baht tilbage. Vi sejler ud, og de der fiskegrej, der er en gryde, der er et gasblus, så de fisk, vi fanger, dem kunne vi så se og stege. Og nogen, de ville gerne ud på øerne, og så bare ligge til sol. Der er også Abeøen derude, hvor du kommer ud, der er ikke andet, der er aber, der er jo ingen mennesker derude. Det var der ikke dengang i hvert fald, det er ikke en i dag. Vi kommer derud, af med nogle af de mennesker på båden af, og så sejler vi båden ud igen, og jeg fik lov at sejle, det var jo skiskæft for mig. Altså det er jo nemt, det er bare et ro og sådan noget gas på gashåndtag, og så bare stadig ud af. Og vi fisker, og vi fanger altid noget, der er masser af fisk derude og fisk. Og så fik vi dem med et stik med det samme, og de her tysker og svensker, og de synes det var evigt skægt, at jeg kunne arrangere det her, og jeg kunne snakke med tager, og jeg kunne få lavet sådan en hyggelig stemning der. Så det lavede jeg hver dag. Det mindste jeg havde, det var 10 mennesker. Nogle gange havde jeg 12-13 mennesker med, så jeg lavede jo penge. Og hver aften, vi kom ind klokken, vi tog ud klokken 9, kom hjem klokken 5, ud klokken 9, tog hjem klokken 5, ud klokken 9 og hjem klokken 5. Så lige op og have et hurtigt bag, det jeg kunne, og så op på hospitalet og have det her renset. Det lavede jeg i de 5 uger. Så den her time med min gipsarm ikke blev alt for kedelig. Det var bare en af de ting, man kan gøre for at hjælpe nogle af de mennesker, der kommer til Thailand, der ikke har nogen plan om, hvad de skal have dagen til at gå med. Der kunne jeg se, at det her det var en god ting, så det kan du også gøre, hvis du kommer til Thailand. Du kommer til at stå i en situation, hvor du bare har en masse tid. Det havde jeg jo på grund af min arm. Så kan man godt hjælpe rundt omkring sådan med at få tingene sat på plads, hvis man er lidt fix på fingrene der. Så det var meget sjovt. Jeg kom så til allersidst ind på hospitalet og fik mit gips af. Der var alle mine venner og det netværk, jeg havde fra Danmark. De var taget til Danmark igen for 2-3 uger siden. Og jeg stod jo bare selv derude og fik mit visa forlænget, og så jeg kunne få det her ordnet færdigt. Og så kom jeg hjem med en lang jernpind i hånden og to, der stak ud her. Det skulle jeg så have rykket ud, så gik der en uges tid, så var det jo så ved at være på plads. Og så gik der faktisk et halvår, inden jeg kunne bruge den her hånd rigtig igen. Men det var i 96, da Holm han lige styrte på motorcykel med et ordentligt skrald for en, der kom lige imod mig. Huha. Men jeg fik en masse gode timer ud af fisketuren. Og det var også bare en af de her små oplevelser, jeg har haft i nogle af alle de her 31 år, jeg har været ude i Thailand. Det her, det var fra 96 af. Og så vil jeg sådan set bare slutte af med at sige, nu sidder vi her i Udon Thani, som jeg nu endte med at komme op og bo i her, hvor vi har hotellet Vuisut. Vi har hotellet her til at mødes, til at servicere vores netværk, og det er bare dejligt. Men jeg vil komme med flere af mine erindringer og flere af mine oplevelser og mine ture her fra Thailand. Indtil nu vil jeg bare sige, ha' en rigtig god dag, og tillykke med fødselsdagen igen, her Montana. Så vil jeg bare sige, sawadee krab.